Det var USA, som på det økonomiske område blev verdens lokomotiv i 1920'erne. Sådan lyder de beskrivende ord om USA's daværende tilstand, og denne vækst og især troen på vækst fik i særdeleshed den amerikanske befolkning til at købe aktier. Denne aktiehandel og stigende bruttonationalprodukt fik den finansielle boble til at vokse eksplosivt. Da så nogle snedige hoveder opdagede, at aktierne oversteg virksomhedens reelle produktivitetsniveau, trak de deres aktier ud i stor stil. Dette medførte mistillid og et voldsomt aktiesalg, som fik kursen til at styrtdykke. Denne dag, den 24. oktober 1929, blev kendt som The Black Tuesday, eller blandt danskere bedre kendt som krakket på Wall Street. Boblen var nu sprunget, og krak i alverdens grader fulgte stor arbejdsløshed og dertil følgende dårlige sociale vilkår. Dette fik daværende præsident Hoover til på bedste liberale vis til at sænke skatter for at styrke befolkningens købekraft, men lige meget hjalp det. Først da Franklin Roosevelt blev valgt til præsident, begyndte en mere socialt orienteret politik ved hans reformpakke New Deal. Reformpakken New Deal var opdelt over forskellige runder. Første runde gik ud på at stabilisere bankvæsenet. Anden runde gik ud på at få skabt en mere omfattende sociallovgivning og sætte nødarbejdere ind. Men dette røg til højesteret, fordi det var forfatningsstridigt og derfor ikke blev lige så omfattende som først tilstænkt, da republikanerne fik medhold i deres anklage.